Er der vlog fra Pinninge? Yes. Filmer den? Ja. Vi skal have LGP'er. Og vi har den her sang. To på fluen. De kan den ikke. Der er ingen, der tog på tur. Ja. Altså, det, man er virkelig bleg, jeg vil komme af. Tak, men. Opdateringen kommer senere. Ja. Er den i gang? Ja. Okay, så nu er vi i gang med at øve til vores MGP-show i aften, og det bliver mega godt. Hvad laver vi? Det er vi lige gerne med at lave ikke. Hvad laver vi her? Jeg vågner op og drømmer mig. Go, go. Nu har vi MGP. Jeg lavede en kok gulerod. Og vi skal lave den her sang. Vi skal lave den her sang. Og vi hygger. Jo, det har vi gjort. I kan se vores outfits. Kan vi gøre sådan her? Hvad laver vi? Vi er ved at tage læbestift på, så vi kan være klar til MGP. Er der nogen, der har et spænde? Vi har MGP nu. Til at spise og have tapas. Og vi skal have fucking lækker dessert. Skal vi ikke tage det? Jo, vi skal. Hey. Hvad skal I synge? Noget med fluer, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Vi skal synge. Vi skal tænke på dig. Det er mega fedt her på efter skolen. Det er, at vi venter på, at vi skal ned og mødes til MGP-aften. Vi har lige spist, vi har fået tapas, og det var rigtig lækkert. Nu sidder vi lige og slapper af, eller jeg sidder og slapper af. Og Selma og Ida, de er lige nu ved at lægge makeup til vores show. Pia, tror jeg, vi vender? Ja. Hallo, vi skal lige se skudrunden til Malte, fordi at jeg må låne dig et tøj. Okay, bare til Pia. 20 minutes later. One eternity later. Ej, hvad er det til? Ej, det er vlogget! Hey, vlogget! Ej, jeg er vlogget. Det her, stop, hollow. Stop! Og vi siger hej alle sammen! Hej! Jeg ved ikke, om vi kommer med. Og hvis du tør at blive ved, så har du det, der skal til. Det er bare noget, vi leger det her. MGP! Bare noget, vi Yeah.
Du kan jo optaget var fucking god. Det gik fucking godt. Det var fucking sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var med. Hun har bare vi er halvvejs, og vi glæder os super meget til de næste optræden. Og vi vinder. Ikke dig. Vi vinder. Når jeg er helt i det, min sol. Jeg kan fyre den af for en eller en million.